Kurt Helge, kan du fortælle lidt om det band, som vi skal høre i dag? Ja, jeg har hørt dem før. Jeg har hørt dem to gange. Den ene gang, det var i 1967 på Jylland i Randers, hvor der var West Ham Pop, og det var dengang, at efterdønningerne af pigtrådsorkesterne, de spillede Sir Henry, His Butlers, Hitmakers, Defenders og hvad ved jeg. Og så kom lige pludselig de her Beefeaters, som var højst mærkværdige. De havde sådan en stor, tyk, fed orgel, der hed Hammond B3, og så spillede de noget, der blev kaldt blues og syrerock og hvad ved jeg, og var markant anderledes end alt andet, men spændende i den grad. Søren Sejrup, en legendarisk figur, var sanger dengang, og er jo fantastisk. Og så et par år efter, som ind i vores fritidscenter, hvor der var ungdomsklub og fritidsklub, og der spillede så Beefeaters igen, den her gang med Peter Thorup som sanger, og han spillede på fløjte, og det var helt fantastisk, at der var nogen, der lavede noget musik, der var så markant anderledes end alt, hvad man har hørt før i starten af 60'erne. Og det her band, det blev jo stort set verdensberømt i hele Danmark i hvert fald, men også i Tyskland, England og Holland, og kørte på indtil 1971, hvor de lukkede ned. Blandt andet fordi, at det gik ikke så godt for nogen af medlemmerne, og efterfølgende er rigtig, rigtig mange af dem døde, men en enkelt, Morten Kjærumgaard Reumert, var tilbage, og fra det oprindelige orkester, han sagde, slut, nu holder vi. Og så her, mange, mange, mange år efter, da han blev enig om, at nu er han gået på pension, så nu kunne han godt forsøge at genopleve Beefeaters. Så de kommer med den samme type musik, med de samme numre, og med nogle nye unge mennesker til at bakke Morten Kjærumgaard op. Så det bliver syret blues med rødder tilbage i 60'erne. Jeg glæder mig som et lille barn. Jeg husker det faktisk ikke, men jeg burde huske det fra dengang, at det var en fantastisk oplevelse. Det bliver det også i aften. The world in
the flame, yeah. Det er en fornøjelse at spille her i Randers. Vi har ikke været her og så spillet før. Det er klart, ikke med Beefeaters. Vi er også musikere, der rejser rundt i andre konstellationer. Det er typisk, hvad det hedder, Olga von Hatten. Værket, Turbinen. Tante Olga hedder det. Ja. Jamen, vi sagde til Morten, Tante Olga, jeg aner ikke, hvor det er. Altså, men det er godt, at vi ikke er der. Det er dejligt, at vi er her. Og skal vi ikke lige sige tak til... Plus noget Randers for, at vi kan komme her. Det er vi super glade for. Her kommer der et nummer, der hedder Summer Scene. Let me fall down more. Mine.
figure, Lord, have mercy on me. Come on. I said, Lord, have mercy on me. Sådan, at vi er meget heldige i aften. Der er jo hele 2 sæt. Så vi har endnu et nyere nummer i Beefeaters sammenhæng, I skal høre, inden vi holder en kort pause, hvor der er snak i baren. Vi har lidt plader med. Der er kolde øl i køleskabet. Så skal vi ikke bare lige se og give dem en lækker lille sag her. Den her, den hedder Living in the House of the Blues. I woke up this morning, I had my head in my hand. I woke up this morning, I had my head in my hand. Of the blues, had a fever, my body cold and wrecked with pain. And I just live and play.
was crazy. I thought that I was so cool. But the lesson learned, it's time for me to go back. Go back to another school. Tak skal I have. Vi holder en kort pause og vender stærkt tilbage. Tak skal I have. We'll be right back.
said I'm gonna ask you, did all your wishes come true? Or did you throw your life away? You could see.